Hej så. Lige for at opsummere lidt på sidste tip 40 med 3D snit, så har jeg været inde og finde det projekt, som fører med 2011 versionen af Revit, lige for at vise, hvad det egentlig gør helt præcist, hvor godt det egentlig kan blive. Hvis vi går ind på level 1 i den og laver en section, et snit, sådan. Vi prøver at se, hvad det er. Nummer 3, godt. Så tager jeg mit standard 3D view og duplikerer den. Så er vi inde på den nu. Så tillader jeg mig lige at lukke for alle andre vinduer i baggrunden. Det er en af dem genveje, jeg har lagt op. Og så åbner vi lige for snittet også. Og kører dem op ved siden af hinanden. Og på 3D view højre klikker vi herinde. Det synes jeg lige meget, hvor bare det her oppe på kuben et eller andet sted. Orient to view, sections, og det var section 3. Hvis vi prøver at sammenligne, det ligner hinanden meget godt, men